Det er præcis 2 måneder og 2 dage siden, at Emma mistede sin mor. Emma er meget ked af det, og savner sin mor mere end noget andet. Emma kan ikke længere lide at gå i skole, og føler sig helt alene i verden. Emma fik af sin yndlingslærer Peter navnet på en hjemmeside, som skulle handle om en sovegruppe. Her kunne man møde andre børn, som også har mistet, og snakke med dem om sine følelser, når man føler sig alene. Tanken lød rar, og Emma vil derfor tjekke hjemmesiden ud. Hej, og velkommen til Hvidovre Sovegruppe for børn og unge. Vi vil i denne film vise dig, hvordan vi i sovegruppen kan hjælpe dig med at arbejde med din sorg, og vise dig, at du ikke er alene. Her oplever vi en masse følelser. Første dag vil du møde op i sundhedscenteret her i Hvidovre Kommune. Her vil du blive taget godt imod af en psykolog og en sundhedsplejerske, der vil følge dig igennem dit forløb. De har et fælles mål, der går på at hjælpe dig med at finde din vej igennem sorgen. I sorggruppen vil du møde andre børn, som går igennem det samme som dig. Her har du mulighed for at udtrykke dine følelser og fortælle, hvordan du har det. I starten kan det være svært at sætte ord på følelserne, og derfor er det okay at nøjes med at lytte. Vi snakker ikke kun i sorggruppen. Vi elsker at lære hinanden at kende på andre måder. Vi spiller blandt andet bold, vi leger og tager på ture. Og i fællesskab besøger vi til sidst gravstederne. Sorggruppen mødes 2 gange om måneden, og de voksne i sorggruppen snakker efter møderne om, hvad de videre kan gøre for dig. Husk, at du altid er i trygge hænder, og at dine følelser bliver hos os. Efter forløbet hos os har vi forhåbentlig hjulpet dig til en nemmere hverdag med sorgen. Mange i sorggruppen får venner og oplevelser for livet, som du blandt andet kan høre om her. Endelig var der nogen, der forstod, hvordan jeg havde det. Det var rart, at der endelig var nogen, der lyttede til mig. Og det var sjovt at udtrykke mine følelser igennem leg. Jeg har fået nogle rigtig gode venner, som jeg stadig snakker med i dag. Vi håber at se dig i vores sorggruppe.